noget neonlir, som det er, vi har fået hos Gadgets, er de skilte, som der står foran os. Og den første, vi viser, er den store her, og det er det mest kendte ølmærke i verden, som nok er Duff Beer fra The Simpsons. Det er et stort neonskilt, som du skal bare sætte i den normale strømkontakt, så du behøver sikkert have en computer med USB stående i nærheden. Og den har en tænd-sluk-knap bagpå, så den ikke høves konstant at stå og brænde, men det er en perfekt lille lækker ting, hvis man nu skal have en hjemmebar. Så hvorfor ikke reklamere med verdens bedste ølmærke, ifølge min smag i hvert fald, hvis jeg nu bare havde smagt den. Noget andet, som vi så også har i den lidt mindre skala, er dem til USB-porten. Lige præcis, og de er selvfølgelig, som I kan se, lidt en anelse mindre, men det er også fordi, at jamen, det er simpelthen til at pimpe din PC, som Theis sagde. Og der er 3 sådan klassiske neonskilte, man kan få i alle mulige størrelser og afskygninger. Der er snabelag, bar og smileyen. Men det, der er specielt ved dem, det er, jamen, som sagt, at de får kun udelukkende strøm fra USB-porten. Så du knalder det simpelthen i USB-porten på din PC, og så har du blåt i de her sådan, tilfælde, eller gul lys sådan, til at pimpe dit skrivebord op. Så det er simpelthen nogle af de nyeste ting, vi har inden for neonlir til hjemmekontoret eller hjemmebaren.